der for tredje gang forsvarer den EM-titel. Han vandt på ny, om man så må sige, mod Gabriel Mapuka. Det var i returmødes mod Mapuka 28. september sidste år. En ganske inciterende historie var det. Den er tilbage til EM-kampen lidt senere den aften. Thomas Wikan, 77,0 kilo in der blauen Ecke. Arthur Abraham, 75,2 kilo. Kurt Strøer aus Rüsselsheim, ihr Ringrichter. Kurt Strøer er kampleder i aftens første kamp. Står i mellemvægt indtil 6 runder. EM-kampen lidt senere den aften. Thomas Wikan, 77,0 kilo in der blauen Ecke. Arthur Abraham, 75,2 kilo. Kurt Strøer aus Rüsselsheim, ihr Ringrichter. Kurt Strøer er kampleder i aftens første kamp. Står i mellemvægt indtil 6 runder. Og der er som en gensyn med godt bekendtskab af dansk-skandinavisk professionel boksning, nemlig Thomas Wikan fra Tyrkiet. Han var senest i ringen den 6. september. Han stod over for Martin Nielsen, Sabales meget talentfulde supermellemvægter. Det var på underkartet til Svenokke mod Mads Larsen. Forhåbentlig sidste gode desinger fra træneren, og så vil der klar første omgang. Arthur Abraham i de sorte og blå boxershorts har klar fordel i rækkevidde, og hvis vi skal være helt ærlige, så ligner det en temmelig let og enkel aften for Abraham. Wikan med 3 kampe har endnu ikke vundet. 2 er tabt, og et enkelt opgør endt uafgjort. Det var i debuten, da han gik 6 runder i Italien mod Emanuel Zornel. Det var en udmærket og god præstation af Thomas Wikan. Ellers ja, så er hans normale vægtklasse et sted mellem lidt mellem og mellemvægt, og så altså denne aften i mellem. Og det er også med til historien, at da han var ene mod danske Martin Nielsen, ja, så var det jo i super mellemvægt. Helt tydeligt at se, at Abraham er langt bedre skolet end Wikan, men der skal heller ikke så meget til. Forsøger at skifte fodstilling, men ikke rigtig noget, der forvirrer. Ja, det glemmer den. Han skal bare benytte sig af sin fordel i rækkevidde, og så komme med de der gode eksplosioner. Har meget hurtige næver og er faktisk et ganske glimrende talent, denne Arthur Abraham. Amatørmæssigt så har han jo bokset i den tyske Bundesliga, dog uden at opnå nævneværdige resultater. Han har ikke deltaget ved hverken EM eller VM, men har faktisk, det er han der alligevel truffet. Har faktisk bokset flere gode kampe, og man skal være opmærksom på, at konkurrencen er ganske hård i den tyske Bundesliga. Sidste sekunder af en god første runde for hjemmebanemanden Arthur Abraham i de hvide blå boxershorts. Tog runden med 10-9. I hvert fald på mit uofficielle scorecard. Das war die erste Runde. Ein paar Informationen zu beiden Kämpfern. Thomas Wikan, der Mann in der roten Ecke, wurde geboren am 10.5. En stor sekvens af godt dybt arbejde af Arthur Abraham.
Arthur Abraham, der Mann aus Köln. Abraham, 23 år, født den 20. februar tilbage i 1980, vejede ind på 165 amerikanske pounds. Det svarer til 74,9 kilo. Ja, Ole Wigner, der uddeler de gode råd til denne nye unge tyske mellemvægter. Og mellemvægt er en ganske interessant vægtklasse. Jeg kan lige nævne, mens vi venter på, at anden omgang går i gang, at vi på IBU's top 100, ja, der har vi på 12. pladsen på den seneste rangliste Christian Zanavia fra Italien. En af OB 2000's gode navne, og netop Christian Zanavia, ja, han er the main attraction, som det hedder, i vores næste live-sending fra Italien her på kanalen, så der er noget at glæde sig til. Det er i slutningen af januar måned, at vi har en live transmission fra Italien. Og mens vi har fat i IBU's top 100, kan vi også lige nævne, at den i tidligere Danmark baserede Evans Uro Ashira er nummer 7. Men det er rart at se den teknisk dygtige kenianer blandt de 10 bedste på IBU's top 100. Synes han lader sig presse lidt for meget tilbage. Arthur Abraham. Ja, på tide han sætter sig i respekt over for en ikke særlig dygtig tjekke. Men jeg synes egentlig, han viser udmærket hjerte. Thomas Vinkan fra Tjekkiet er der ikke kommet for at smide sig. Stop! Stop! Her. Okay. Ja, der er en lille advarsel fra kamplederen. Om ikke at benytte sig. Ja, det er godt arbejde af Abraham. God variation. God, dybe, sugende hug. Og han er langsom ved at tage modet fra Thomas Vinkan. Så det er på tide, han skruer tempoet op, tyskeren. Ej, god højre. Og fået et grimt kort, kan vi også se Vinkan. Men følger op ny god højre. Sad lidt på siden af hovedet, og tjekken hammer i brædderne. Han er færdig. Måske var han lidt uopmærksom. Han blev hårdt ramt, og der er det færdigt. Præcis på slutningen af anden omgang vinder denne her Arthur Abraham. Dette var fjerde sejr i fjerde kamp og fjerde før tid. Det var en rigtig god afslutning af Abraham. Jeg kan godt forstå, at han er lykkelig. Det kan godt være, at Thomas Vinkan var lidt uopmærksom, og det udnyttede Arthur Abraham. Lad os nu få den i slow motion her, producer, så vi kan nyde den første højre hånd, der sendte Vinkan tilbage til årene. Her kommer den. Skal vi se. Først får vi nok lidt dybt arbejde. Ja, det var den første højre. Og der var han. Det var desværre. Skal vi se, om vi får den helt fra starten af. Vi får den sidste afgørende definitive højre, der sendte Thomas Vinkan solidt i brædderne.
Bliver ramt der på siden af hovedet, lige ved øret, og alle sanser fjernet. Fjerner fuldstændig øje. Orienteringen. Der Kurzströer aus Rüsselsheim zählte Thomas Wikan mit Ende der zweiten Runde aus und damit auch in seinem vierten Kampf K.O.-Sieger aus Köln, Arthur Abraham. Arthur Abraham, han er stadig ubesejret efter 4 pro-kampe. Nyt, ungt, spændende prospect hos den store tyske promotor Wilfried Sauerland. Og det er en herre, vi får mulighed for at følge her på Eurosports. Det kan de uroligt glæde dem til. Vi tager en kort pause.